Hej alle sammen, i dag skal jeg spille Infinite Craft på Neil.fun. Boom, kom nu. Ikke tænke over, hvad jeg har været. Hvad for nogle hjemmesider jeg har været på. Okay, i dag skal jeg simpelthen prøve at crafte Mr. Beast. Eller nej, jeg skal prøve at crafte Google. Så Rainbow med Witch. Det er en unicorn. Det er simpelthen en vaffelhest. Hvad med en tornado? Det er bare en regnbue. Hvad med regn? En sky giver regnbue. Men regnbue med ild giver regn. Men regn med lava giver sten. Status. Med regnbuesten. Regnbue med statue. Oh my goodness, jeg har lavet en alien med en heks. Eller en vulkan med lave med konvent. Pomé med en tornado. Vulkan med golem. Altså, hvad kan jeg overhovedet lave? Altså, jeg vil gerne lave sådan en discovery med vind. Med konvent. Med jorden. Det er en vulkan. Hvis jeg tager konvent. Jorden. Land. Hvad giver det, hvis jeg tager land? Med en vaffelhest. Pegasus. What the hell? Jeg kommer sgu langt. Med ild. Fin. Ej, jeg tror sgu, jeg hellere vil lave noget fra Harry Potter. Sorry guys. Nu tager jeg Phoenix. To Phoenixer. Phoenix. Med en vaffelhest. I en bar. Phoenix. Golem. Det kan sgu da give Hogwarts. Nej. Hvad med Pegasus? Det giver bare vaffelhest. Hvad? Phoenix med sten. Eller statue. Sphinx. Med en tornado. Sandstorm. Med en regnbue. Jeg vil bare forsøge at lave et eller andet for nu af. Regnbuesten. Med en vase. Prism. Med en tepotte. Det er bare en regnbue. Hvad med en regnbue-statue? Hvad med heksehus? Altså, hvad kan jeg lave? Heks med den og den. Så hvis jeg bare tager pyramide. Mumie. Dustbowl med statue. Med en mumie. Med en dustbowl. Altså, hvad kan jeg lave? Med konvent. Sphinx. Prism. Pyramide. Med pyramide. Phoenix. Sandstorm. Dust. Hvad kan jeg lave med dust? Så nu skal de der to kan ikke komme sammen. Kig. Hvis jeg tager noget vand med noget støv, det giver moder
Men hvad med en muddermumie? Zombie. Det giver faktisk mening den her gang. Med en pyramide-mumie. Med dust. Med en zombie-mumie. Med den her. Pardo. Med land. Egypten. Wow. Moses. Moses og Phoenix. Med Egypten. Og Pegasus. Med Egypten. Og Burning Bush. Moses. En brændende busk. Altså, der må sgu da snart komme noget. Eller eruption. Egypten er vulkan. Okay, nu tager jeg det her. Jeg får faktisk noget nu. Mumie. Bum, Moses. Det røde hav. Hold da kæft. Sandstorm. Nej, skal til Moses. Parting. Med Exodus. Til parting. Med Golem. Hvad kan jeg lave? Had med det røde her. Det døde hav. Med Dust Bowl. Saltsø. Okay, jeg kommer faktisk nogle steder nu med konvent. Mammon. Med Burning Bush. Oh my god, hvad laver jeg? Tror jeg, man kan lave min YouTube-kanal? Oh my god. Oh my god. Det er sgu da Navia. Prism. Er der Ratatouille, eller hvad? Præsident. Boo Amerika. Ja, Freddy Fazbear. Oh my god. Død præsident. Med Freddy Fazbear. Queen. Præsident. Lolion. Jeg gør noget. Mor, jeg har faktisk gjort noget i mit liv. Hvad skal jeg nu gøre? Præsident med den abe. Hvad fanden? Med en penny. Oh my god. Dime med nikkel. Nikkel med Freddy med den her. Lækkert. Jeg har lige været på toilet, så er det perfekt. Hvad kan jeg lave med det? Altså Moses. Hump. Hvor langt er jeg lige nået? Wow. Salt. Med den. Dialekt. Men ikke bold. Hvad fanden? Nå, men jeg tror sgu, jeg er kommet langt nok, så